Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Hegårds Togkanal. Her har vi IC3-toget. Med nyt logo. 52, 82 med røde døre, 54, 82 og røde døre, 50, 82 og 50, 8, 9 med røde døre, 54, 8, 9 og røde døre og 52, 8, 9. Og den anden, det var så 82, og det er det vist 89. Husk at smide den video et dobbelt like, og mit navn var det Hegårds Togkanal herfra. Lundskov station, året 2020. Vi ses i næste video. Husk at smide videoen et dobbelt like.